Frem til den 31. januar finder man udstillingen Forsvinden på Arken. Vi har set på udstillingen under opsætningen, og i den forbindelse fik vi en snak med museumsinspektør Annette Østerby. Umiddelbart tyder intet på, at noget er forsvundet fra udstillingen Forsvinden. Tværtimod er det en stor udstilling, som var ved at blive sat op, da vi kom forbi Arken. Mere end 1300 kvadratmeter væg er dækket af kunstneren Christian Boltanskis billeder. Hvad står udstillingen Forsvinden for? Altså Forsvinden er udstillingens titel, og den peger tilbage på udstillingen på flere forskellige måder. Dels består udstillingen af de her en form for plakater, der er sat op på væggen, og de vil så, når de bliver taget ned, faktisk gå til, det vil sige, de vil forsvinde. Så selve værket efter udstillingens slutning vil forsvinde. Men forsvinden går også på, at de mennesker, som vi ser afbildet på fotografierne på væggen, er personer, der i mange tilfælde i dag er døde. Så der er også en forsvinden på det plan. Så det er sådan på forskellige niveauer, både indholdsmæssigt og helt konkret. Derfor vi har valgt titlen Forsvinden. Kunstneren Boltanski var selv til stede på udstillingen under opsætningen. Side om side har han placeret billeder af almindelige mennesker i samme format, men tilfældigt blandet. En SS-officer er for eksempel nabo til en baby, og Miki er placeret ved siden af en spansk forbryder. Hvad er det interessante i at udstille helt almindelige mennesker? Christian Boltanski er en meget unik kunstner. En unik moderne kunstner i den forstand, at han vil gerne i kontakt med mange mennesker. Han vil gerne nå ud til et stort publikum. Og en af de måder, han gør det på, er at bruge billeder af helt almindelige mennesker i sin kunst. Dels ligner det folk, vi kender, og dels ligner fotografierne de fotografier, som vi selv har hjemme i skuffen. Så på den måde så prøver han at få sin kunst til at ligne noget, som ikke er kunst. Fordi det ligner det, vi selv alle sammen har derhjemme. Og på den måde mener han, at det er nemmere at komme i kontakt med folk. Fordi når kunsten ikke ligner kunst, men ligner, hvad man kan kalde virkelighed, så har vi måske nemmere ved at forholde os til det. Hvad er hans pointe som kunstner? Hvad er hans budskab? Det hans kunst handler om, det er, at den handler om mennesket. Og den handler om menneskets livsbetingelser og menneskelivet som sådan. Og det er det, han hele tiden prøver at formulere sig omkring, men på en meget enkel måde. Og man kan sige, at det han hele tiden er optaget af, det er, at vi som mennesker, mens vi lever, er vi her som kød og blod. Men i det øjeblik, vi dør, så lever vi kun videre i form af dels de fotografier, som er efter vores død, men også i form af mindet, hukommelsen hos de mennesker, der har kendt os. Så det er hele tiden det, hans kunst kredser om. Det er, hvad er det, der sker med os, når vi dør, og den her forskel mellem at være til stede, og være menneske, og være i live, og den forsvinden, der sker, når vi dør, og hvordan vi efterlader spor. Det er sådan hele tiden sporene efter mennesket og menneskelivet, som han arbejder med. På enden af kunstaksen, der er der en installation, som også er ret dyster. Jeg synes, vi skal gå ned og kigge på den. Når man kommer ned for enden af gangen, afrundes udstillingen af en noget speciel og uhyggelig installation. Det er en række mærkelige stålcontainere, som mest af alt minder om små hospitalsenge eller kuvøser. Sig mig engang, hvad skal det her forestille? Ja, altså først vil man jo sige, at det forestiller senge. Og det gør det selvfølgelig også. Det er skulpturer, men de ligner senge, hospitalsenge. De har hjul på, så man kan se, at de kan flyttes rundt, og når man kigger ned i dem, så ligger der små dyner og hovedpuder. Men de er jo ikke i fuld størrelse. De er ligesom gjort lidt mindre, også for at markere, at det ikke er rigtige senge, men det er altså
en skulptur, der skal minde os om en hospitalsseng. Og så er de dækket over af et meget tykt lag plastik. Og på den måde, så ligner de noget, som står og venter på at blive brugt. Eller en hospitalsseng, hvor man kan forestille sig, at der har ligget nogen, og den nogen ligger der ikke mere. Og så kan man så forestille sig, hvorfor. Og så er sengen gjort i stand og forseglet og gjort klar til den næste patient. Så de står og venter. Det er jo virkelig en dyster og klinisk udstilling, specielt hernede. Er Boltanski også dyster i sit sind? Ja, det ligger der selvfølgelig også i hans kunst, men det er en udstilling, som handler om, som jeg sagde før, mennesket og menneskets livsbetingelser. Der ligger de dystre sider jo også. Og det må man ikke overse. Altså det kan man lige så godt tage med ind og forholde sig til også. Hvad er det for en følelse, som han ønsker at bringe frem i os som tilskuer? Det er i hvert fald følelser. Det er ikke en intellektuel kunstner. Det er ikke en kunstner, som prøver at tale til vores forstand, eller hvor vi skal gætte os til et eller andet. Det er en kunstner, som gerne vil ind og sådan tage fat der, hvor det gør ondt, eller hvor det gør godt, og hvor man bliver oplivet eller nedtrykt, eller melankolsk. Det er hele det der store følelsesregister, som han gerne vil ind og have fat i. Og derfor, billederne ude på væggen er jo også meget forskellige. Der er også meget, meget yndige billeder af mødre, der holder deres spædbørn. Og jeg tror, det der er vigtigt for ham, det er, at han føler, eller prøver at få os til at føle, at vi kan identificere os med de mennesker, vi ser på billederne. Og med de forskellige livssituationer, som vi ser de mennesker i. Og det spænder meget vidt. Det spænder netop fra dagligdagens glæde ved barnet til billedet af farmor, som døde for 5 år siden, som står henne på regionen, som man ser på med vemod. Det er hele det der store register, som han spiller op til.